os Odense. Okay, okay. God energi fra start her. Vi er ved at få de første sekunder stakket i gang her. Ja, ja. Og der. Og ja, tak. Udmærket. Vi er simpelthen i gang her med den første kamp. Lørdag formiddag. Hvor er det fænomenalt. Oh my goodness. Oh my goodness. Replay, var. Skal vi lige have den i replay? Vi skal replay, lige finde ud af, om han havde sluppet den bold der, ikke også? Bucket! 17-6. Det er, vi har højde. Godt svar, der kommer tilbage fra Odense der, når de også... Vi skyder, I skyder en træer, vi skyder en træer. Ja. Og nu, det er nummer, kaptajn skal have den der. Ui, hvor er det godt spil. Og der, hvor han bryder igennem, men han får ikke... De hopper op med hinanden. Hårdt. Nummer 18 kæmper. Nu ligger der to spillere, det er Jacob. Og hvad kan han? En god gammeldags assist layer. Ja, det jeg tror helt sikkert, at han går over efter. Men se nummer 14 ud til venstre, hvordan han er springklar lige nu. Han er klar til bare at hoppe op. Den rebound der. Oj, ja. Og nummer 14 træk. Vinder faktisk duellen derinde. Sådan der. Det er fint temposkift der, nummer 14. Fin afløbning over. Oj, jeg har godt set. Ej. Det var også en... Oj, og Odense, de får simpelthen bolden. Igen. Her nummer 7, kaptajnen står. Og det er også et flot overblik også af Marius, som kommer med assisten der. Skønt overblik. 24-23 til Odense. Hvor er det? Hvor har vi et ballgame nu? Ja, hvor har nu vi et har godt vi spil? Derude, vi har hele 10 sekunder tilbage på shotklokken. Kaptajnen. Og sætter træet. Og hvor at Glostrup, de lige går op og laver et klassisk rebound. Eller klassisk layup. Ja. Igen højt tempo på Odense-spilleren. Anerkendte på ham og kigger ham dybt ind i sjælen. Modtaget. Ik? Den der form på... han bruger simpelthen... Han bruger forvirringen. Han bruger det rimeligt store forskel. Nej, altså, det er bare fem fejl. Men igen, fem fejl, det er jo også noget jo. Ja, hvor vi er i gang igen her. Og så kan I jo også se, at Johannes, kaptajnen, han er ikke inde på banen. Og det er simpelthen, fordi han ligger der. Øj, hvor er det flot lagt i. Super flot. Så længe at... Ja, Odense kan holde sig i front, så er vi jo bare... men det er ligesom om, prøv at se, de sætter tre mand på Marius nu. Jeg tror Marie, hun bliver nødt til at gøre et eller andet. Det var helt voldsomt. Det var nærmest sådan, han hinkede bare over. Og det må man jo heller ikke. Ej, igen med kropsspinden! Ja. Han er simpelthen nødt til at drive forbi sin egen mand. Forbi hjælpe for... Nej, faldeteknik. Så er de også to der Glostrup og... Nummer 14 går simpelthen for et skud. Igen! Dyb træer! Fuldstændig kølig kigger på sit hold. Det er fantastisk. Nå, Marius, kan du høre mig? Det kan jeg. Godt. Jamen, kampen spiller. Skide godt. Altså, har du nogen idé om dine egne stats? Nej, det har jeg ikke. Så kan jeg lige fortælle ikke dig. Ikke rigtigt. Ved du hvad, Marius? Du endte simpelthen på 21 point. Åh, pas nu på!